Goddag og velkommen til Tech Corner. I dag der skal vi kigge på den her Giant TCX Pro 1, som lige er kommet ind ad døren her. Som nogen godt kan se, så har den ikke kørt meget endnu. Så det her det er sådan en tidlig review af cyklen. Men cyklen den er monteret op standard med Shimano Ultegra, og det jeg har valgt den elektroniske, for jeg synes det fungerer enormt godt til cross. Så kører den med et kling setup, som I måske kan se her. Og det betyder, at jeg har kunnet lave bremsegrebene sådan, at den ene bremsegreb skifter op, og den anden bremsegreb skifter ned. Jeg synes, der er lidt problematik i forhold til, at knapperne sidder meget tæt, når man har handsker på og skal betjene de her elektroniske gear. Så jeg synes, det er rart, at det ligesom bare er, at den ene side går op, og den anden side går ned. Lidt samme system som SRAM's E-Tab. Så er den monteret op på Giant's carbonramme, som er deres topramme inden for cross. Den er super komfortabel. Det er sådan det første, jeg har bemærket i forhold til de andre crosscykler, jeg har kørt på. Der er altså en virkelig høj grad af komfort i den. Hvordan Giant har bygget det ind i, det ved jeg faktisk ikke. Men det er jo sådan en af de hemmeligheder, hvor man kan sige, at man ikke kan se under lakken. Men min erfaring er, at Giant er ikke de letteste cykler på markedet, men de har virkelig formået at bygge nogle cykler, som kører enormt godt. Så det kan man jo kun være glad over. Så kan man sige, så har de lavet sådan en sædepind, som det er nok svært at se på filmen her, men den er flad på bagsiden, og det er også for at få sædepinden til at flexe lidt mere. Et af de steder, hvor man kan hente mest komfort i en cykel, racercykel, mountainbike, cross, det er i sædepinden. Så altså en sædepind, der kan flexe, det giver en rigtig meget ekstra komfort til rytteren. Så lad være at gå op i at få den letteste, stiveste alusædepind i. Få heller en sædepind, der kan flexe, og så brug lidt penge på sædepinden, frem for at bruge det på den her fine lakke, eller hvad det nu er. Det giver meget mere komfort og køreglæde. Så er den monteret op med nogle DT Swiss hjul, som er et schweizisk luksusmærke. Nogle spline hjul. Jeg har valgt en version, der er til tubular, det vil sige, at dækket er limet på. Det dur bedst til konkurrence i og med, at det er noget møg at stå og være punkteret ud af stedet og ikke kunne skifte en slange, og det kan man ikke i det her system. Så et rigtig, rigtig fedt konkurrencehjulsæt, men hvis I skal bruge det meste til træning, vælg hjulsæt med dæk og slange. I dag der er dæk slange versionen sindssygt lækker og kan sagtens matche en lukket ring. Så det er den hurtige review af cyklen i første omgang her. Men altså førstehåndsindtrykket, god komfort, lækker handling, lidt fladere kronrørsvinkel, som gør den styrer lidt ligesom en mountainbike. Det vil sige, at de små sådan skarpe sving kan måske godt virke lidt sløv, men når man kører ud i terrænet med lidt fart på, så er det fedt, det er en rolig cykel. Vil følg med her på kanalen og subscribe, hvis du vil have de nyeste nye inden for cykelverden og nogle små fif undervejs.